I Gammel Dok Parkhus på Christianshavn ligger Statens Værksteder for Kunst, en institution under Kulturministeriet, der har til opgave at bidrage til udførselen af særligt krævende projekter inden for billedkunst, design, kunsthåndværk og konservering. Herinde er det altså en ansøgning, man sender for at komme ind og arbejde med et konkret projekt. Jamen, vi har altid betydeligt flere ansøgere, end vi har plads til. Så vi har jo nogle områdeudvalg, kalder vi det, for de fire områder, vi har med at gøre, der er der udvalg. Og det er fagprofessionelle i hvert område, der så vurderer ansøgningerne. Og det, de skal styre efter, når de skal give plads, det er den kunstneriske kvalitet. Så det er altså et kvalitetskriterium, der styrer adgangen hertil. Jeg er her for at lave et projekt, som jeg har kaldt Store Krukker, og så skal jeg samtidig lave en skulptur, som skal udstilles i en skulpturpark i Sverige. Værkstederne her er så store, at der er mulighed for at gå op i størrelse med en helt andet format, end det, jeg kan lave på mit eget værksted. Det giver nogle ret interessante udfordringer, fordi alt, jeg tænker og gør, pludselig får nogle helt, helt andre udfoldelsesmuligheder i formatet. Størrelsen flytter hele den kunstneriske proces. Den kræver simpelthen, at man retter sig noget mere op og gør altså tager et andet livtag med materialet, fordi det skal være så stort. Og jeg tror, at den udfordring, som jeg har valgt at stille mig selv, handler jo om, at det format, jeg er vant til at have kontrol over, det kan jeg så skubbe lige en ekstra tand, og derfor er det en måde for mig at få en ny erkendelse på. Når jeg så ønsker at udvikle mig kunstnerisk, så er det jo, at man skal sætte den der specielle snublesnor ud og undgå at falde i den. Og en af måderne at gøre det på, er for eksempel at øge formatet. Og det er det, som Statens Værksteder giver mulighed for. Altså herinde, der får kunstnerne en støtte, som betyder, at de får meget plads, de får arbejdsro, de kan dermed koncentrere sig og folde deres projekt ud maksimalt. De får også adgang til maskineri og udstyr, som de under ingen omstændigheder ville have råd til eller have mulighed for at få adgang til ellers. Og så får de, hvad de nok ofte vil sige er det vigtigste, de får hjælp fra professionelle håndværkere og kunsthåndværkere, som er herinde for at assistere kunstnerne med deres projekter, og som har et fagspeciale inden for væv eller tekstil eller træ eller hvad det nu måtte være. Man kan se, at der er flere ting i det. Altså, selvfølgelig er der en skala, som jeg kan komme op i. Det er en ting, men jeg vil sige, for eksempel mit allerførste ophold på værkstederne i 95, der udviklede jeg simpelthen altså et udtryk og en metode, som som måske var sådan lidt utænkelig at gøre i tryk, i hvert fald for mig, og som var sådan meget unika, men blev ligesom til i en god vekselvirkning mellem det her sådan halvindustrielle rapporttrykkebord og så min unika tænkning, hvor jeg simpelthen trykte utrolig mange lag oven på hinanden, og resultatet blev ligesom et udtryk, som var nærmest en fletværk af gentagelser, som både var det så meget teknisk, noget kemisk reserve og noget ætse blandet og ja, og hvad skal man sige, rent sådan, hvor det har bragt mig hen, det har ligesom gjort, at nogle af de værker, jeg fik lavet på det allerførste ophold, de gjorde simpelthen dels en utrolig udvikling udtryksmæssigt, og hvor jeg kunne se, at man kunne gøre nogle ting med tryk, jeg ikke havde, altså som jeg ikke havde gjort før eller ikke havde set før, og det gjorde, altså det var jo en kæmpe tilfredsstillelse, men det gav mig også noget anerkendelse, altså både herhjemme, men også på international plan, og uden det ville jeg ikke have været, altså ville jeg have været et andet sted i dag, ikke? Vi ser jo rigtig mange projekter i de her år, ikke mindst, hvor man ligesom undersøger grænsefladerne mellem områderne, og hvor vi ser billedkunstneriske projekter, der leger med det formsprog, vi kender fra designområdet, eller hvor vi ser designprojekter,
hvor man måske fraviger det der med, at tingene skal have en helt klart defineret funktion, men mere arbejder sig hen imod noget billedhugger-agtigt. Og sådan er der hele tiden grænseflader, der bliver udfordret lidt. Og det ser vi også meget her. Og derfor så synes jeg også, at vi oplever rigtig mange af vores brugere, som vi kalder dem herinde, der bliver inspireret af hinanden og bliver inspireret af hinandens arbejdsform. Og hvor deres værker og deres værkproduktion herinde også bliver lidt påvirket af, at miljøet rummer alle fire områder. Jeg har fået stedet, fordi jeg skal lave en soloudstilling inde på kunstforeningen Gammel Strand. Og det skal både være maleri på lærred, og så skal det være den her sådan slags rumintervention, som jeg også har arbejdet med før. Altså det er også en form for udvidet maleri, men hvor jeg også går over i andre materialer og også i tre dimensioner nogle gange. Det er en fordel af rigtig mange grunde. Der er jo noget med formatet, som altså jeg har et dejligt atelier, men det har der er sådan en maks størrelse, og nogle gange så kan det også være hvad skal man sige, en god ting, ligesom at komme ud over det vante format, også for mig, altså for at der ligesom kan ske noget andet. Desuden så arbejder jeg så med en anden slags store formater end dem på lærred, som jeg skal bruge meget guldplads til, som det jeg er i gang med lige nu, som er sådan nogle store stoftæpper, billedtæpper, som det her sådan sted er fantastisk godt til. Her kan det lade sig gøre at ligesom lave flere ting på én gang. Det bliver også et inspirerende rum at være i, når der sker mange ting. Altså der kan ligesom der er nogle der når man ligesom er i gang og har folk til at hjælpe, så kan man også meget lettere prøve nye ting af. Og jeg har så samlet et arbejdsteam her, som jeg ellers måske altså bruger sådan stykvis i forskellige rum i Berlin eller i København. Her, der kan vi som sagt arbejde på forskellige ting, men vi kan ligesom også samle styrken til én indsats nogle gange. Vi ser det ret ofte, at et projekt får der så langt mere ud, og med større ambitioner, end man måske turde og have i udgangspunktet. Når man så er i gang og arbejder i de her forhold, hvor der er et stort atelier til rådighed, og der er den her ekspertise lige ved hånden, så tør man også folde sig mere ud. Og man bliver også påvirket af det, som værkstedskonsulenterne bidrager med, så man arbejder ofte tingene op i en højere kvalitet. Så vi synes, der kommer en eller anden kunstnerisk merværdi i værkerne, i og med, at det foregår i de rammer herinde. Vi afprøver nogle ting løbende. Mm. Altså vi udvikler også tit detaljerne, når vi er i materialet. Vi bliver klogere, når vi står med materialet på, hvad kan det? Og når man står med to profiler op ad hinanden, så tænker man, det kunne også se sådan ud. Mm. Eller, altså, man opdager nogle ting, som hvis man sender det ud i byen. Vi laver i langt højere grad prototyper, ikke så meget mockups. Og her der har vi faktisk mulighed for at gå ned, jamen, både på træ- og metalværkstedet, og ligesom sige, vi vil gerne have det lavet i det rigtige materiale. Altså vi kan sådan set tage vores idé, og så gå direkte fra idéen, og ikke have alle mulige faser ind imellem. Altså der er helt sikkert sket en udvikling i både sådan i de krav, vi stiller til vores værker. Altså dem, vi havde også høje krav til det, vi lavede tidligere, men der er sket en bevidstgørelse både i, hvad der er muligt her i huset, men også hvad vi selv kan kræve af os selv, når vi har de her faciliteter til rådighed. Og det tror jeg helt sikkert afspejler sig i det, der kommer ud. Mm. Og vores udvikling tror jeg også er gået hurtigere af, at vi har været helt her. Helt sikkert. Altså vi har lært meget mere af at være her, end hvis vi havde gået bare os to på et værksted. Vi har fået højere ambitioner, altså vi har helt klart fået højere ambitioner af også at være her i huset. Og det at vide, hvad der kan lade sig gøre her, og hvad vi selv er i stand til at præstere,
både i kraft af det her hus og også i kraft af stigende ambitioner, det gør, at værkerne både er blevet fysisk større og rummer større kompleksitet i materialer og udførsel.